Hvad er der, Kai? Hvorfor er mig, der skal være alle de tunge ting? Jamen, Kai, du ved jo godt, jeg har ondt i ryggen. Åh, ja. Vi er på ferie. Tag nu og nyd den her vandretur. Åh, Der har vi hytten, Kaj. Den var fandme billig. Ja, 15 kroner for 2 uger. Kaj, smid nu alt grej, så går jeg ind og laver mad. Så er det aftensmad, Kaj. Hvad skal vi have? Pølser. Dage, er der kun én pølse til hver? Ja. Jamen, så ræk mig ketchup. Ketchup? Ja, hvor er ketchup? Ej, den har jeg glemt. Ej, nu har jeg slidt og slæbt for dig, og så er der ingen ketchup mere. Nu skrider jeg. Hey Kai! Kai, Kai! Køb din Bouvet ketchup i dag. Det er måske for sent i morgen.